Hej, jeg hedder Katja. Og jeg hedder Jonathan. Og vi er ved Dybbelsbro station på Vesterbro. Dybbelsbro station. Dybbelsbro. Når fisker du Dybbelsbro? Dybbelsbro station ligger lige i forlængelse af Københavns hovedbanegård, og ved siden af ligger der IC3 Klargøringscentret og Skelbæk station. Dybbelsbro station er et vigtigt knudepunkt for både S-tog og fjerntog. Alle S-tog ud over linje F stopper her, og det er her togene adskiller sig mod Valby eller Sjælør. Fjerntogene standser ikke ved Dybbelsbro, men togene samler sig fra Valby, Ny Ellebjerg og Lufthavnen, før de bliver ledt ind på Københavns hovedbanegård. S-togstrafikken er homogen, da det samme materiel bruges inden for en fast køreplan. Fjerntogstrafikken, som her ses på højre side, er heterogen, da der er varierende materiel med skiftende køreplan. Her er der et skiftespor ved udkørslen fra Dybbelsbro station. Her ser vi et sporskiftesignal gå fra ligeudkørslen til afløb. Her har man overgangen mellem to trackblocks og den isolerede afstand imellem dem. Her ser man vægte, der spænder køreledningerne. Her ser vi et dværgsignal gå fra forsigtig forbikørsel tilladt til forbikørsel forbudt. De her to signaler står for enden af Dybbelsbro station. Det er en særlig kombination af et udkørselssignal med en gul, rød og grøn lampe og to diagonale gule lamper. Under signalerne er der to hastighedsbegrænsningstavler på 30 km/t. Her er der endnu en udkørselstavle med to diagonale gule lamper og en undertavle med strækningsviser. Under signalet er der en hastighedsbegrænsningstavle og et skilt med stationens navn. Efter toget har passeret signalet, skifter det til en gul og rød lampe. Skiltet med den grønne trekant viser, at hastighedsbegrænsningen for toget ophører her. Det hvide firkantede skilt med et S-bo viser, at toget skal standse her, hvis det stopper ved perronen. Ved perronen er der tavler, der viser afstanden til stopskiltet ved udkørslen. Det viser, hvor toget skal stoppe, afhængigt af, hvor langt det er. Her varsles en hastighedsforøgelse til 60 km i timen, 800-1200 meter i forvejen. Her er der et rødt signal, og det giver mening, fordi toget kører den anden vej her ved Dybbelsbro station. Her ses skiltet, der markerer grænsen til rangerområdet Skelbæk, og ovenfor ser vi udkørselssignalet derfra. Her har vi et vedligeholdelseskøretøj, der holder uden for Skelbæk. Release the brainstorm to make the motherfucking brain warm. A strange form, something kind of lyrical. Biggie the bastard, so that's kind of spiritual. Well, in God we trust, guns are bust. Got that disgusting, suicide something. And do you know where you're going to? Do you like the things that I bring? I got 7 Mac-11s, about 8, 38s, 9-9s, 10 Mac-10s. The shit's never end. You can't touch my riches. Even if you had MC Hammer and them 357 bitches. Biggie Smalls, the millionaire, the mansion, the yacht. The two weak spots, the two hot clocks. Huh, that's how I got the weed spot. I shot Tread in the head, took the bread and the lamb spread.